Er du også træt af stejle bakker og modvind? Men egentlig ret glad for din almindelige cykel? Hos Green Rider kan du få transformeret din almindelige cykel om til en elcykel. Det er både billigt, nemt og hurtigt. Og så er det godt for miljøet. På den måde kan du genbruge din cykel og spare penge. Og undgå at komme svedende på arbejde eller i skole.